Velkommen til en fredag med mig. Jeg starter morgenen ud med at misse mit lift, men heldigvis så kom jeg ud på skolen alligevel. Jeg var mega lotto og havde 4 moduler på en fredag. Det er bare dejligt. Vi var dogne i dag, så det blev med elevatoren. Men for en gang skyld, så var der faktisk social samvær med klassen i pausen. Det er sgu sjældent. Jeg er Frederik, som har potentiale til at blive den nye Ronaldo. Det vil sgu være synd at sige om Rasmus. Men vi fik kæmpet os igennem nogle flere moduler, og senere på dagen, der endte vi op i hallen, hvor Rasmus han tabte. Den gjorde sgu ondt, den der. Men langt om længe, der fik jeg fri, ud til bilen, og så op og købe noget vin i en ny butik, der var åbnet. Ja tak. Og senere på aftenen, der var der jam night, så der var jeg faktisk ude på skolen igen, som jeg ikke har brugt nok tid derude. Vi fik noget at drikke, og hele aftenen spillede lidt lækkert musik. Blandt andet Philip, som spiller guitar der. Og alle kan egentlig melde sig på og komme op og spille noget. Og det bliver meget, meget farligt, når man så får noget at drikke samtidig. Men snakken gik på, om Rasmus og jeg skulle op og synge Jutlandia. Det skete heldigvis ikke. Det tror jeg godt for alle, der var til stede. Det havde været skrækkeligt. Klokken blev 23, og jam night det sluttede, og jeg skulle bare ikke bede om at i byen. Jeg kunne godt mærke, at sulten begyndte at melde sig, og jeg sluttede selvfølgelig dagen af det eneste rigtige sted. Tusind tak for, at du så med. Håber du så med en anden gang.